Hej. Hvis du går med tankerne om at skifte dine vinduer, så er der i hvert fald lige et par ting, som du bør overveje inden. Og det er, om du vil have vinduerne i vedligeholdelsesfri træ aluminium, eller om du vil have vinduerne i det klassiske trævindue. Dog anbefaler vi, at man vælger træ alu, fordi at man bliver fri for vedligeholde. I baggrunden der ser I en vinduesudskiftning, vi netop har foretaget, og de har valgt en træ aluminium, og imellem vinduerne, som I ser, der er der nogle hvide søjler, og hvis vi går lidt tættere på, så vil man opdage, at disse hvide søjler, det er nogle specielt bukkede aluminiumskapsler, vi har fået lavet hos en blikkenslager. Og inde bagved, der er de bærende stolper jo. Vi kan lave det i alle farver, da vi også får pulverlakeret hos en autolakerer. Imellem karm og aluminium, der har vi fået en professionel fugemand til at lave de her gummifuger eller fuge, men vi kan ikke gøre det lige så fint som en professionel fugemand. Og det er også det, der sætter prikken over i'et ved sådan en vinduesudskiftning, at det hele står lige i skabet. Under døren her, som også er i vedligeholdelsesfri træ alu, der kan I se, der har vi fået specielt bukket en kapsel, som gør, at det vand, der rammer døren, ligesom glider ud over træbeklædningen. Træbeklædningen, den var den eksisterende beklædning, og den har kunden bedt os om ikke at røre ved. Så går du med tankerne om at få skiftet dine vinduer eller døre, så er du velkommen til at ringe til Poul Hvidtved. Vi kommer kvitterfrit ud og måler op og giver et gratis tilbud på en vinduesudskiftning eller dørudskiftning. Tak. Hej.